Hvad er der en brumbas? Den gør jo ikke noget. Må se. Hvor er den henne? Jeg så lige. Jeg kan altså ikke se nogen, lille skat. Men jeg så den. Dernede. Vi skal bare vente og vente, når den kommer. Vi skal bare vente, mor. Okay. Vi skal vente og vente. Nu kom den der. Det var en bombasse. Det var en stor bombasse. Okay. Jo. Det var mig, der havde bange for den. Var du lige bange for den? Var du i gang med at plukke blomster? Ja. Skal du ikke lige samle blomsterne op? Men det var lige en lille dem. Prøv at se, Magnus, du smed blomsterne lige der. Skal vi ikke snart samle dem op? Fordi jeg skulle plukke flere blomster. Okay. Hvis du ikke prøver at tage nogen. Nej, jeg skal ikke plukke blomster. Magnus må gerne. Jamen, det er der til dig, mor. Ej, hvor er du sød. Tak, skat. Jeg tager dem med herover, ikke? Jeg kan ikke få nogle af fars. Hvad? Jeg kan ikke plukke nogle fars. Skal du ikke plukke nogle til far? Ja, nej. De står rigtig meget fast. Okay. Jamen, jeg kunne godt tage din blomster af. Det kunne jeg godt. Ja, det kunne du godt. Det kunne jeg i far. Jeg så lige. Et den her bombasse, jeg så. Mhm.